Hey guys, jeg er en gut, som gammel og okay. Eller, ja, I hørte mig. Det vil jeg gerne lave. BO2, MW3, Minecraft vlogs, sådan noget. Når Minecraft, det kommer altså ikke til at være så meget af. Fordi det synes jeg ikke, altså, ikke, det er jo en let's play, som starter på fra grunden. Jeg har okay net, sådan. Jeg kan bare ikke spytte så meget livestream ud. Hvis der er for mange subs, så køber jeg selvfølgelig noget med ny net. Hack. Eller mange views, likes. Det skulle ikke subs, jeg går efter det i likes. Og views. Og likes, det er faktisk bare fordi, så folk ved det. Så jeg kan se, at folk kan lide det, jeg laver. Altså. Fuck. Det gør jeg ikke. Der var en short lort. Oh, fuck. Nej. Jeg har lige spillet jeg har lige spillet en game. Et game. Hvor det gik ufattelig godt, men der havde jeg skruet min mikro højt op. Og jeg gider altså ikke spille noget ud, hvor det er teether. Eller fever, eller fuck man nu kalder det. Jo, det vil jeg jo gerne, men kun når jeg ikke havde tænkt mig at live record det. Men det havde jeg, så jeg synes ikke, at I skal have et commentary over det. Eller det er sådan set lidt live record, jo, når jeg selv. Peacekeeper. Det er ultimate. Det er seriøst det sygeste våben. For det med Revolution, og alle der har Revolution, så for ellers må de ikke tage Peacekeeperen med. Fordi det, så har de prøvet et våben, som de ikke har købt. Så man ved, alle, hvis for eksempel der kommer en Peacekeeper, eller hvis der er et våben, der hedder hvis der er et våben, der hedder plap, og man skal købe det, så må de ikke tage det ud. Fordi der er folk, der ikke har købt det. Nej, fuck af. Er den egentlig avle? Nej, den er ikke. Det skal gøre sådan der. One shot. Jeg har aldrig prøvet den her. Eller jeg har aldrig brugt den sådan i publik. Sådan. Kun når jeg mangler nogle skud, så har jeg hugget et andet våben. Altså fuldstændig. Så har jeg hugget et andet våben, så har jeg måske hugget den her 2 gange. Så jeg stod lige bagefter, jeg hugget den, fordi den er totalt dårlig. Fordi de har haft, tror det er sådan med, at de ikke har haft nogen, hvad hedder det? Små. Det spillede jeg faktisk også med det her i går. Jeg havde bare ikke Peacekeeper, heller ikke. Jo, jeg havde sgu S12, jeg havde ikke Peacekeeper. Au. Hvor var det 10.000? 10.000 små angreb op i face. Double down. Nej, pis. Hvis jeg ikke havde fået det kill, havde jeg ikke set mig. Men så jeg godt have skudt lige på ham. Men hybrid, at jeg kun har et skud, og hvad hedder det, og jeg skal lade bagefter, jeg har skudt det. Og den heller ikke er. Sjov. Get down, bitch. Ja, MW3, BO2, måske MW2, jeg ved det ikke. Nej, og så selvfølgelig Minecraft nogle gange vlogs. Hvis I gider sådan set, så hvad hedder det? Så nogle spil jeg skal lave, det synes jeg I skal, hvad hedder det? Eller spil jeg skal købe, eller download. Så sig det. Ham der. Det er ham, der ligger øverst. Jeg ligger på den anden. Ej, nu fucker. Fuck.
gider jeg ikke mere. Jeg gider ikke frem bag nu. The last one, the last one. Oh! Get down. Det er sagt. Skulle det forrygende. Jeg har spillet lidt på den her før. Det er faktisk rigtig sej. Prøv at se, han kommer der, se ham der, Sneakers, what the fuck. Og så er det lige det. Men det var det for mig ses.